kan jo ikke hjælpe, at vi giver op, fordi vi har ondt i ryggen, ikke? Eller ondt. Derfor er man jo nødt til at fortsætte, ikke? Det er jo nok det, der er galt med mange, ikke? Så giver de op. Ellers er jo som regel herude sådan 10-11 stykker, ikke? Og så til sidst på eftermiddagen. Det er hele ugen, jo. Undtagen når jeg skal noget, selvfølgelig, så... Når man nu skal til læge og sådan noget, så kan man jo ikke godt komme herud. Det er jo altid godt at have noget, man skal. Det holder jo en i gang, ikke? Det betyder jo hele livet, faktisk. Ikke? Jeg er fra landet, ikke? Jeg har været vant til at skulle op om morgenen, ikke? Og ud i marken, ikke? Og så det hænger nok sikkert ved, selvom man flytter til byen, ikke? Jeg kan godt lide naturen. Og mødes med nogle andre, ikke? Og sådan. Så det betyder meget i hverdagen, ikke? Men vi ser ham jo ikke sådan. Så sagde jeg goddag, og han kunne jeg kende mig med det samme, så det er... Nå, til Svend. Ja. Nå. Ja. Jo, men det er længe siden. Det er derovre. Okay. Det er jo snart 14 dage siden. Det er ligesom, man får det bedre, ikke, når man kommer ud og får noget luft. Så bliver man næsten som et nyt menneske igen. Så er der CO2, og så er der noget gebyr, og Ja. så er der noget andet også. Nærmest 4-5 ting. Ja. Så det bliver jo dyrt. Hvis ikke jeg kunne bruge min hækklippe, så må du jo selv have den, ikke? Ja. Det har jeg jo fået at vide af min søn, ikke? Sådan er det. Så ved man da, hvad man har. Så skal man da vide, man skal ikke spørge om, vil I hjælpe mig? Så man kan godt klare sig selv på mange måder. Så jeg håber, at jeg kan blive ved at klare mig selv. Jeg tror ikke, man skal gå og bekymre sig om, og heller ikke slet ikke om små ting, vel? Så tror jeg ikke. Hvis man har så mange bekymringer og er utilfreds, ikke, så tror jeg ikke, man bliver gammel. Det hjælper jo ikke, at man går og beklager sig og er utilfreds, så det bliver det jo ikke bedre af. Jeg tænker ikke på, at jeg er blevet gammel. Det er jo bare, når den lige melder sig, det kan du ikke, og det kan du ikke klare, og sådan noget. Ellers får man ikke at tænke på det. Det tror jeg heller ikke, man skal. Det gør hurtigt for enden, ikke? Men det kan det også for de unge.